sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag der sidder jeg lidt andet sted, men det er fordi, jeg ikke heller på hjemmebane. I dag der vil jeg faktisk bare lige lave en video om guldtuben, fordi jeg har været så vanvittigt heldig at vinde to kategorier. Og så vil jeg lige sætte nogle klip ind og sådan noget, hvor I kan se, at jeg modtager priserne og sådan noget. Men ellers så kan man jo se det på Splays kanal, men det vil jeg også lige gøre. Jeg vil sådan set bare gå i gang med at fortælle lidt om showet. Vi ankom til den røde løber i en limousine, som vi havde arrangeret mig og Armin, hvilket vi synes var røvsjovt. Så det gjorde vi, fordi vi tænkte, at det her det sker ikke særlig tit, så vi bestiller en limousine. Og så ankom vi til den røde løber, og det var vanvittigt, så mange mennesker der var. Altså, det var slet ikke forventet, at der var så mange mennesker. Det var fuldstændig vanvittigt. Vi kunne ikke komme forbi med limousinen, så vores chauffør blev nødt til at føre os igennem alle de her mennesker, altså bare rev i os og alt muligt. Det var fuldstændig sygt. Og så kom vi så ind på den røde løber, og folk råbte og skreg, og der var en masse der gamle interviewer og sådan noget. Men i hvert fald så kom vi ind til showet, og der startede med faktisk også at være nogle følgere derinde, der havde købt billetter. Og så havde vi, så var der nogle drinks og sådan noget, Vitamin Well, som var hovedsponsor på guldtuben, hvor vi havde fået lavet sådan nogle speciale nogle, jeg kan lige sætte et billede ind her, af Vitamin Well guldtuben, hvor der stod guldtuben på, mega blæret, som var sådan med lemonsmag eller sådan noget. Det var sådan set også nærmest det eneste, der var et drik ud over alkohol derinde. Men i hvert fald kom vi ind til showet, og det gik i gang, og det var et mega fedt show. En lille sjov fact er, at det er min far, der har speaket live derinde. Det er faktisk også ham, der har speaket ind over alle videoerne ind på Splays kanal omkring de nominerede og sådan noget. Det er ham, der har speakerstemmen. Så det er et lille sjov fact, og det er jo selvfølgelig rigtig sjovt at sidde der i salen og høre ham. Men i hvert fald så kom det gik i gang og sådan noget. Og folk begyndte at blive nomineret, og der kom nogen ind og sådan noget. Og så kom vi så til årets collab. Hvor mig og Armin jo har lavet en collab, som hedder Armin lægger makeup på mig, tror jeg den hedder. Armin lægger min makeup hedder den. Og den vandt mig og Armin. Så jeg fik blandt andet den her med hjem. Jeg fik lov til at få den med hjem. Og det er en guldtuben pris, det her, hvor der står årets collab guldtuben 2015. Og jeg lover jer, det er en tung tinges den her, det tænker man ikke, men den er vanvittigt tung, den er lavet af sådan noget, jern eller sådan noget. Det er jo et trofæ, og jeg er virkelig, virkelig glad for, at det er sådan, jeg gik med den hele aften, selvom det bare er virkelig tungt, men jeg vil virkelig ikke lægge den fremme. Så jeg kørte hjem til hotellet med den, inden vi sådan skulle videre efter guldtuben. Men den vandt vi, hvilket er mega sjovt, fordi det er ikke en video, vi har gjort særlig meget ud af. Vi havde mega travlt, da vi skulle filme den, og vi synes selv, det er mega dårlig kvalitet og dårlig lyd og sådan noget, så det er mega sjovt, at vi vandt den. Men det er også bare skide fedt, fordi vi er så gode venner, og så er det bare fedt at ligesom have den sammen. Så kom vi til årets style, som er en kategori, som jeg også var nomineret i. Jeg var nomineret i 6 kategorier ud af 11. Og det var stærke konkurrenter, jeg havde alle sammen. Men jeg vandt årets style, og jeg vil lige sætte et klip ind lige her. Så I kan se, hvordan jeg reagerede, da jeg modtog den pris. Tjek på det, ikke? Det der med makeup. Okay. Vinderen af årets style er... Christine Slag! Hvor der står All Style på, og som I kunne se i klippet, så brød jeg fuldstændig sammen. Det var det vildeste. Jeg ved ikke, hvorfor jeg reagerede sådan, for jeg plejer normalt ikke at være en person, som reagerer på den måde. Og jeg hulkede jo fandme, ikke også? Så det var bare så vildt, og jeg var så glad og stolt og fuldstændig vanvittigt. I har set i vloggen, hvor der lige var et klip, som Niels har filmet, men her kan I se det fra showet, det som I har set. Og der har jeg fået en årsag, så jeg kom hjem med 2 års collab og All Style. Og det er vanvittigt, det er bare sådan nogen, der skal stå og pusses og virkelig have det godt, fordi det er jo priser, og man føler sig virkelig, virkelig beæret. Jeg føler mig i hvert fald beæret, og jeg er virkelig lykkelig og stolt over, at jeg er nået så langt. Og jeg tror faktisk også, at det er derfor, jeg reagerede på den måde, som jeg gjorde i går. Jeg fik kun positiv respons på det. Jeg synes selv, det var mega pinligt, da jeg stod der foran 700 mennesker og 80.000, der så med på livestreamen. At jeg stod der og brød fuldstændig sammen.
Men det kan man jo gøre for, man kan ligesom ikke styre sine emotional feelings. Nej, nå. Men i hvert fald så efter det, så kom de op på scenen og sang Latterlig Razi og IQ, hvilket var voldfedt. Og det er også med i vloggen, som jeg har uploadet. Og det var sygt fedt, og det var første gang, de performede live, og det var bare mega, det var bare konge. Efter det, så, tog vi videre til en, til en privatfest, som der var en, der holdte. Pat Huffys manager, tror jeg det var, som havde åbnet sit hus for os, hvilket var sygt fedt. Og der tog vi så hjem fra 1:30, fordi vi jo selvfølgelig blev mega smadret. Så det var sådan set sådan den dag forløb. Og altså, jeg vil bare gerne takke, virkelig takke alle jer, for det er jeres skyld, at jeg har vundet de her to priser her, som virkelig betyder alt for mig. Altså virkelig, jeg er stadigvæk sådan helt op at køre over det, fordi jeg forstår det stadigvæk ikke. Og jeg tror også, det blev bevist pænt meget, i og med, at jeg stod og havde løbende mascara. Fedt. Men sådan er det jo, det kan man ikke selv styre. Men jeg håber i hvert fald, at I har nydt den her video. Jeg håber, I har nydt guldtuben. Husk, I kan gå ind og se hele streamen. Jeg vil linke den nedenunder ind på Splays kanal, hvor I kan se hele showet. Og det var sygt fedt. Men i hvert fald, så må I huske at følge mig på Instagram, hvis I ikke gør det i forvejen. Husk at følge min offentlige snap, ChristineSlotYT. Og så må I meget gerne huske at subscribe. Og så, hvis I ikke gør det i forvejen, det er faktisk noget nyt, jeg siger det, men det har jeg lært fra nogen, at man måske skal sige, fordi folk godt kan glemme det. Men det er ikke noget, jeg normalt gør. Og så husk at følge ChristineSlot.dk, som er min blog, hvor jeg også har lavet noget inden om guldtuben. Og jeg så også laver alt muligt andet sjov. Men i hvert fald så håber jeg, at I synes, at den her video var god. Husk at like, hvis I synes det. Og så er der gerne tilbage ind at sige, at vi selvfølgelig snart ses igen.